Her kommer jeg lige om 2 sekunder. Der var jeg. Okay, I kan se her, jeg holder en glasflaske og en plastikflaske. Plastikflasken, den udleder en masse CO2, så den er ikke så godt for, den er ikke så god for miljøet. Hvorimod at glasflasken, den udleder ikke så meget CO2, hvis man laver dem, så den er rigtig god for miljøet. Yes. Her kommer Mads Holm så. Mads Holm, han er rigtig sur, og han smider de her avisreklamer ud, fordi at han har fundet ud af, at de her avisreklamer, de udleder 140 kilo CO2 per husstand om året, så han har fået online-reklamer. For at undgå madspild, så kan man for eksempel, hvis jeg nu står og spiser et æble, og jeg ikke kan spise mere, så kan jeg give det til Frederik, og så kan det være, at han kan spise mere. Det er super. Så er det Mads Holm igen. Mads Holm, han har fundet ud af, at den pære, der er i lige nu, den er rigtig ubæredygtig, den er rigtig dårlig for miljøet. Så han skruer den lige ud. Han finder så LED-pæren, der er meget mere bæredygtig og har, og den er meget kraftigere i lyset. Så ja, sådan. Hvis jeg nu har en trøje, som jeg ikke kan passe, så kan jeg give den til Frederik. Så kan det være, at han kan passe den, og det vil spare en masse CO2, fordi så behøver vi ikke at få fragtet tøj fra Kina, så Frederik skal have noget nyt, så kan han bare få det, jeg ikke kan passe.